30 lavede verdens mest analog PowerPoint-præsentation. Mine damer og herrer, der sker noget nu! Ja! Yeah. Så vi kan lige lynhurtigt gennemgå mine noter. Der skete så meget, at jeg ikke rigtig har haft tid til at tegne så meget. Bortset fra Carsten, fordi han havde det sygeste skæg. Men udover det, så er det nok det, man i showbusiness ville kalde for decideret kravtær. Og på den måde er vi nu samlet til fagligt møde. Af ord er du kommet til ord, skal du blive, og de næste 9 minutters 10 plus minus moms og naturligvis pauser til eventuelt super spontant bifald starter nu. Fordi jeg ved jo godt, at hvis man skal have et hit, så skal man holde sig inden for den officielle aftalte længde på en popsang som er 3 minutter og 20. Men nu har jeg jo luret jeres uddannelsesniveau og ikke mindst tålmodighed. Så jeg ved godt, I kan klare en sang på 9 minutter. Uden omkvæd. Som ingen kan synge med på. Fordi den findes kun som meget forvirrende noter. Så nu vil der komme noget ophidsende afroamerikansk inspireret musik ud af højtalerne. Og så er der præcis 9 minutter til, at jeg laver et mic drop. Og så ser vi, om jeg skal herfra med høtyv i bagdelen, eller om I eventuelt har lyst til at klappe lidt af det, som jeg har forstået, / misforstået. Det er så skønt at ankomme som den absolut dårligst uddannede i hele lokalet. Og så lige fortælle jer, hvad det egentlig er, I har lært i dag. Maestro, let's go! Det skal nok blive godt. Eller dårligt. Der er kun de 2 muligheder. Så er der wrap up. Lad os se. Hvis det hele det går galt, var det ikke min mening. Nu starter Pers rap for den der landinspektørforening. Okay, børn elsker Haribo. Det der det er Jimmy, han elsker dronning Maris bro. Hvad tjener I jeres money for? Ved at være en moderne menneskelig monitor. I skal nemlig monitorere, og det er så den lyrik, som jeg vil levere. Fordi i dag, der handler det om arbejdsglæde. Der er desværre nogle gange rimer på dæmningsstræde. Det her, det er Danmarks første rap-sang, hvor man rimer på hydrostatisk nivellement. For man kan godt blive trynet, er man ven eller fjende med arbejdstilsynet. For problemet er, der alle mulige udskud, der skal have det der landmålingsudbud. Så står der sådan en urimelig gris og tilbyder en sygt lav timepris. Det er ikke for børn, ikke engang for store børn, så vi skynder os videre til Torbjørn. Han har det også urimeligt. Hans 30 minutter blev til 17, det var på grund af Jimmy. Hej Nyborg, jeg hedder Per. I dag der har jeg lært om modernisering af lærer. Nu går vi i krig, for Torbjørn vil godt fortælle om alt det, han ikke må sige. Det lyder som om, at han er gaveglad, men det er nederen, at der går 1,5 milliard til gravskade. Overgravet ledninger, det giver strømudfald, så der er også et stort mørketal. Hvis I forstod sådan en med megawatt, det er sådan lidt total godnat. Der var også mange andre ord og tal, men jeg skynder mig lige ind i den store sal. Ja, der er ikke noget at grine af, når man sådan stiller om til Henriette og Bettina. Fordi de arbejder hårdt, men det der CAD-import, det rimer på ændringskort. Det er en central del, og vi kører med både bælte og sikkerhedssele. For alle har hørt, at pop-up-menuen siger kun, at kontrol round den er kørt. Det er sjovt, men ikke sjovt, så vi er dummere. Problemet er, at der er rigtig mange delnumre. Og det kan man godt sige i en offertone, at der er flere skældpunkter i bufferzonen. Så vi betaler en høj pris. Hold kæft, vi glæder os til den der juni-release. For den der er der nu, ja, den er skød. Man får tildelt et forkert lod. Ja, den er helt gal. Flyt det masternummer over til det rigtige delareal. Ellers kommer du i spjældet, og fuck Mia, for hun er fandme forældet. Og fremtiden den er herregod, håber I er på, for her kommer er på. Og det går over Kinas forstand, I lukker mave. Hvad sker der for vores kære formand? Nå, kapitalismen vil sejre, så er der pause, så kommer Henrik Weira. Og han siger Nixon, det vigtigste det er og bliver altså matrikelbæksten. Det
Det her, det er den store genstart, når vi snakker om den grønne trepart. Det er ikke hemmeligt, at Henrik får lidt penge, hver gang du bruger Ozempic. Jeg kalder dig ikke fed eller for at være provo. Det er bare fordi, han får en masse fondsmidler fra Novo. Succes! Se ven, landmændene er begyndt at tale med DN. Ja, alle steder hader folk forandring, også når det er til det bedre. Så jeg prøver lige at lave en fristil over det her mærkelige kurvesmil. Det starter med status quo, så kommer der en ægtefælle, der er en ko. Jeg prøver ikke at få det kønnet, det kan også være, at ægtefællen er en fyr. Det betyder så bare, at han er en tyr. Alt det her, det er et skænderi, der var 12 år. Her bor du i Aalborg, her flytter du fra Aalborg. Men der er ikke kun positive rimord, fordi at reduktion fucker op ved den Limfjord. Så det er en vild glose, og der stiller Henrik så om til lille vildmose. Og det er sådan lidt, vi kan ikke bare gøre ting våde og så plante en masse træer. Det var nok noget, I kunne lide, men vi skal også huske på biodiversitet og økologi. Så hør nu, det handler om hydrologi, og det handler om jordbrug. Og så kan det godt være svært at rime, selvom man har stået på orange. Jeg udtaler det bare på dansk, gouvernance. Og så er der policy-implementering, hvis I forstår det ved perverse servering. Og så er der matrikelvelvære, det vil jeg dyrke meget mere fra nu af, hell yeah. Som man siger på jysk, bare tråk igennem. Du skal bare have styr på dit eksproprieringshjemmel. Det er ikke for sjov i treparten, fordi de henrettede solkongen og zaren. Og det er fint nok, at vandopslag er din daddy, men vi skal forbedre forholdene for de fattige. Vi går videre tilbage til 1700-tallet. Det var ligesom der, hvor vi opdaterede ballet. I 1919, der fik vi hestene for truende og opdaterede husmandsbrune. Det handler ikke om, at det er en shitstorm. Det er en old school 1800's landboreform. Så mine damer og herrer, det er overvældende, men så er det heller ikke værre. Og det er slut på Henriks sang, som han siger, rang ryggen og kom i gang. Okay, nu skal vi så have pause, så er der reklamebreak. Det er dem her, der betaler min løn, jeg kan ikke fake. Så jeg vil gerne rime og råbe hurra, hurra, hurra for GE-team. Ja, det er bare så simple, fordi det er så smooth, når de kører det der trimble. Hvem kan lave et slogan? Jeg kan. AI totalstation, der er total balalaika. I din avis kan du ikke være næsvis, du skal investere i en avis. Fordi de vil bygge en bedre reality. Det kan jeg godt forstå, Paradise Hotel er ikke noget, alle kan lide. Det handler ikke om Rikke Jørgensens platform. Det handler om Reddata, den offentlige platform. Og Runa, Danica Pension. Dem vil jeg også have nogle penge af, så skal jeg aldrig mangle en krone. Nå, her kommer Rappers Delight. Så var jeg til foredrag med Resites. Der var en, der aldrig præsenterede sig, og så var der Lars. Og de var begge to nogle superstars. Det kunne jeg se på planchen, fordi de servicerer ejendoms- og byggebranchen. Nogen vil sige, det er det mest spændende, nogen vil sige, det er det mest kedelige, så er der ikke rigtig nogen synspunkter, der længere er ledige. Det handler om det nye fulde optjek af det, vi alle kender, der hedder PropTech. Men der er ingen grund til at være popsmart. En startup, det er engelsk, det betyder bare opstart. Men ham den anden og så Lars, de skal spurgt. De havde kun løn til 4 måneder, så gik de konkurs. De startede i Barcelona. De rimer fint på, det var under corona. De startede med en ejendom, man kunne søge på. Det var bare en forsmag. Nu har de bygget 600 kortlag. Så dem vil jeg gerne tale til. Men jeg skal skynde mig videre over til sal D. Der var ikke tid til nogen pervers udfladning. Jeg skulle lære noget om lynladning. Fordi fremtiden den er clean. Der er ikke plads til sådan nogen som os, hvis vi er benzinsvin. Netop, heads up. Problemet er, at Energinet siger stop. Og så er der fandme is på konen. For elbiler i 2030, der bliver 1,5 million. Og det er ikke så clever, hvis vi skal have dækket landet fra Skagen og til Næver. Ikke hælde barnet ud med badevandet. Vi skal fandme have opdateret ladestandarden. Det er en udvikling, der kræver klunker, selvom vi allerede har 60.000 ladepunkter. Og jeg rapper fra væg til væg. Her har jeg tegnet en mand med et fantastisk skæg. Sidste punkt før øl og snak. Det er selvfølgelig præsten Karsten fra Mølbak. Man bliver helt træt. Det her, det er en slide, den er rimelig vild om eksproprieringsret. Ja, det er faktisk så sindssygt, at vi skynder os videre til taxationspraksis. Ja, så skal vi give gas. Det er LE94, der er hans arbejdsplads, du kan kalde ham Mads.
Fuld navn Mads Sandal. Det rimer på beplantning af vejareal. Fordi det handler ikke om borgermagt. Det handler om, at vi kan overtax. Og der kan man så blive en vrissen mær, hvis man ejer en cykelsti i Vissenbjerg. Det er fandme bomben, for alle de offentlige vurderinger, de er ude i hampen og ude i sumpen. Og så kommer der et fedt udtryk ned fra Masses mandel, som er i handel og vandel. Det kan jeg forstå, det er jurasprog, men det er ikke sådan noget, man så tit siger i et hiphop-show. Nå, men vi skal ikke skændes. Det duer ikke i skælden os selv, fordi en defigurering, det er et skråt skæld. Det er nemlig rigtigt. Det er kæmpe. Og så kommer der sådan en dyrkningsmæssig ulempe. Så de skælder og smælder, for det tæller. Kan I godt se, at traktoren den næsten hælder og vælter? Du skal prøve at gøre det med det gode først. Det er knæhøj karse. Det er vej til rektoratets første og faste frase. Så mine damer og herrer, det handler om frivillig aftale, eller som vi kalder det, consent. Her i aften, og I alle sammen er her tændt. Og du er ude og ryste din inspektørhale, så det er fandme vigtigt, at du ikke tager hende på røven, før du har en frivillig aftale. Så det er Carsten med skægget, det var Mads med håret, og så fik vi en update af ekspropriationsåret. Mine damer og herrer, det var sidste session. Nu vil jeg droppe min mikrofon. Tak fordi jeg måtte være med til festen.